Hej! I dag vil jeg fortælle noget mere om loven om tiltrækning. Jeg vil fortælle om mine taknemmelighedsdagbøger, at jeg hver aften skriver alle de ting, jeg er taknemmelig for, ned i mine bøger. Den første, jeg havde, den kaldte jeg faktisk en glædesbog. Og der skrev jeg alle mulige ting ned, som jeg var glad for, og jeg gjorde det sådan på en lidt festlig måde, så jeg havde en håndfuld tusser og skrev det med forskellige farver, for det så sådan lidt mere sjovt ud, og satte små klistermærker i, og måske små visitkort, hvis jeg havde været på en dejlig café, eller hvis jeg havde været en god terapeut, som havde hjulpet mig med noget, eller små reklamesedler, hvis der var noget, der gav mig glæde, som jeg for eksempel skulle hen og købe, eller alle mulige ting, som gav mig glæde, skrev jeg ned. Nu her, der er jeg lige gået i gang med den her fine guldglimmerbog, fordi mindre glimmer kan ikke gøre det, når man skal være glad. Og den kalder jeg min taknemmelighedsdagbog. Og det er samme princip som min glædesbog. Og der skriver jeg i hver dag alt, hvad der har været godt. Fordi når jeg er i den følelse af taknemmelighed og glæde og alt, hvad der er godt, så er det det, jeg sender ud i universet, og så er det det, jeg får mere tilbage af. Hvis jeg derimod var trist og ked af det og bitter og sur, så var det det, som jeg tiltrak. Fordi man kan sige sådan meget kort, at man selv bare er en magnet i universet. Altså man er en del af universet. Men hvis man tænker på sig selv som en magnet, så tiltrækker du det, som du selv er. Så det, du sender ud, det er det, du får tilbage. Så en af teknikkerne, jeg bruger, det er taknemmelighedsdagbogen, og jeg er super glad for den, fordi jeg kan jo gå hen og bladre op i den igen, og blive rigtig glad for de ting, som har været godt for mig. Måske på de dage, hvor tingene er svære. Så ændre tankegangen og være positiv og glad, og blive i følelsen af taknemmelighed. Skriv det ned, mærk det, føl det. Så vil jeg lige fortælle, at her på søndag i Bellas Univers, der er der en ny konkurrence. Og det er en skøn bog, der kan få dig til at ændre dine tanker til noget godt, sådan at du kan tiltrække de ting, som du ønsker at få i livet. Og den hedder Bestillinger til det kosmiske køkken. Og hvis du tagger en ven, så kan din ven også få et eksemplar af bogen. Hej.